Hej og velkommen, og jeg vil i dag snakke om termodynamikkens første hovedsætning. I den forbindelse snakker man ofte om indre energi, og den indre energi er sammensat af kinetisk energi og potentiel energi. Man kan ændre på den indre energi på to måder, ved noget varme eller med noget arbejde. Og det kan enten være varme, der forlader eller kommer ind i systemet. Her er det varme, der kommer til systemet, det vil sige, at den indre energi stiger. Og her er det systemet, der udfører noget arbejde, og det vil altså sige, at den indre energi for systemet falder. Når der bliver tilført noget varme til systemet, så vil det medføre en stigning eller en ændring i temperaturen. Og den temperaturændring hænger sammen med varmekapaciteten for det stof. Og der kan man så enten have den specifikke varmekapacitet, som er per kilo stof, eller man kan have den molære varmekapacitet, som er per mol stof. Og der kan man enten gøre det ved konstant volumen, som så kaldes CV, eller ved konstant tryk, som kaldes CP. Man kan se to eksempler på varmekapacitet her for vand og for etanol, hvor man kan se, at vand har en højere varmekapacitet end etanol. Det vil sige, at hvis du tilfører 1 joule, så vil der være mindre energi, mindre temperaturforøgelse for vand, end der vil være for etanol. Og det vil derfor være vand, der vil være bedst til at opbevare energi af de to stoffer. Hvis man ser på ændringen af indre energi som funktion af temperaturen, så ser vi, at hældningen for den, altså det vil sige, hvor meget ændrer den sig, det vil være forbundet med netop den her varmekapacitet, hvor den her hældning her vil være varmekapaciteten. Så man også se, at hældningen den vil fortsætte den her vej ud, fordi en højere temperatur vil medføre mere kinetisk energi i systemet, så hældningen vil fortsætte den her vej. Så kan man også se på, hvordan den indre energi og hvordan enthalpien afhænger af temperaturen, hvor den indre energi afhænger af CV, mens enthalpien afhænger af CP. Udover at man kan der kan tilføres varme til et system, kan der også udføres et arbejde i form af et volumenarbejde. Her kan man se, at hvis du har et stof herinde, eller et system her med et tryk P, hvis det udfører arbejde, eller hvis det tryk stiger, så skal det udføre arbejde på systemet. Nej, på omgivelserne. Man kan også se her, der er to tilfælde, hvordan man kan udføre arbejde. Man kan udføre det reversibelt eller irreversibelt. Hvis du her i det her eksempel, har vi en kompression. Så hvis du har et lod her og sætter M1 på, så bliver der udført den her mængde arbejde på systemet. Hvis du deler det op i to, så vil du først udføre det her arbejde, og så vil du bagved udføre det her arbejde. Hvis du deler det op i 4, vil du udføre 4 forskellige arbejde. Til sidst så når vi et punkt, hvor du forestiller dig, at loddet er så lille, at du bare går en lille infinitesimal lille ændring hver gang, og så kommer du til sidst frem til det, der ikke kan lade sig gøre i virkeligheden, men er teoretisk kaldes den reversible vej, hvor du hele tiden laver ændringen så lille, at du lige akkurat følger linjen her. Og du kan også, ud over en kompression, kan du også lave en ekspansion, og der vil du på samme måde enten kunne gå den irreversible vej eller den reversible vej, hvor ved en kompression, det vil sige et stof, der udvider sig, vil du kunne få størst mængde energi ud af den reversible vej, illustreret her ved tallene, hvor du kan se, at minus betyder, at systemet udfører arbejde, og plus betyder, at der skal udføres arbejde på systemet.